Hans har lige fået kaffepause på hans arbejde. Han er gået ned i kantinen for at få sig en kop kaffe. Da han er på vej hen til kaffen, kommer Frida ind. Frida ser sur ud, så Hans spørger, hvad der er galt. Hej Frida, er der noget galt? Ja, det er der faktisk. Chefen lovede mig, at jeg måtte være med i et møde i dag, men endte med at aflyse det. Hans begrundelse var, at han ville have et mere professionelt syn på det, svarer Frida med en sur mine. Det er vel fair nok, sådan er det jo på arbejdsmarkedet. Hans kan ikke rigtig forstå, hvad hun er sur over. Ja, med hans syn på professionalitet er, at Peter skulle være med i stedet for, fordi han er en mand. Jeg mener, det er diskrimination, at han vælger en mand i stedet for en kvinde, siger Frida fornærmet. Jeg vil ikke kalde det diskrimination. Han vælger jo bare ud fra, hvem der er bedst, prøver Hans. Du forstår det jo ikke. Vi kvinder har været undertrykt i så mange generationer. Og selvom vi har fået stemmeret, og vi har det klart bedre, er der stadig diskrimination, specielt på arbejdsmarkedet, fordi mændene stadig føler sig bedre end kvinder. De forventer, at vi skal være hjemmegående husmødre, der ordner vasketøj med. De kan ikke klare, at vi kvinder måske skulle overgå dem på arbejdsmarkedet. Jeg mener, der er langt til ligestilling, specielt for kvinderne. I mænd burde tænke oftere på kvinderne, i stedet for på jer selv, siger Frida fornærmet. Vi tænker da på kvinderne. Har du nogensinde tænkt på, at mændene også kan blive diskrimineret? For eksempel hjemme i huset, eller i forhold til børnene, svarer Hans. Hans synes også, at mændene kan have det svært. Hold da op, I har det overhovedet ikke hårdt. Nu bliver Hans fornærmet og kommer til at tænke på nogle af hans gamle venner. Hvorfor er det, at kvinderne altid skal være ofre i sådanne situationer? Nogle af mine venner er for nylig blevet skilt. Det var ikke en køn skilsmisse. Da det kom til forældremyndighed, søgte de begge to for fuld forældremyndighed. Det endte med, at kvinden fik den, også selvom manden klart var det optimale valg. Han bor tættest på skolen, har den bedste økonomi. Kvinden derimod bor 50 km væk fra skolen og er arbejdsløs. Så grunden til, at hun fik børnene, var udelukkende, fordi hun havde født dem. Fordi hun havde båret dem i de 9 måneder. Derfor mente de, at hun havde mere ret til dem. Er det retfærdigt, spørger Hans. Nej, selvfølgelig er det ikke det. Men kvinden har en fordel der. Kvinden er jo vant til at gå og passe børn. Det er jo gennem generationer, at vi kvinder passer på børnene. Vi er født med det moderinstinkt. Hans skal se, at Frida er ved at trække i land. Og det har manden ikke. For eksempel på arbejdsmarkedet. Mens kvinden gik hjemme og passe børnene, var mændene på arbejde. Har mændene så ikke også en fordel på arbejdsmarkedet? Argumenterede Hans. Det er der vel noget om. Men jeg mener dog stadig, at der ikke er ligestilling. Det kan Hans godt blive enig i. Det er jeg enig i, men det er ikke kun kvinderne, det går ud over, men også mændene. Det er vel rigtigt. Så lad os sige, at ligestilling er for begge køn, siger Frida og smiler til Hans. Nu kan Hans fortsætte hans kaffepause, hvor han slap.